Der er jo ikke nogen, der bilder sig ind, at det bliver nemt. Og derfor blev du udvalgt. Nogle gange, hvor et liv er ud, så et andet liv kan blive født. Tror du på magi? Ja. Så har du faktisk mødt Gud. Kan du ikke lide mig? Vi har ikke brug for mænd som mig. Skal du giftes med min søster? Yes, come close. Please. Kom så. Fint, Madeleine. Ingen kan have gjort. Der er ikke nogen straf for at spille et glas vin.